Hej, jeg hedder Kinsa, og jeg spiller rollen Johan. Og jeg hedder Line, og jeg spiller rollen som nye Gitte. Johan, hun er en gammel, stærk pædagog, som arbejder i børnehaver i mange år. Har følgeskab i hele personalegruppen. Har en stærk relation til børnene og forældre. Johan har en uformel lederrolle, som hun har haft det i mange år. Hun er god til denne relation. Hun er god til at fokus på børns ressourcer og behov, og alle spor om hendes råd. Johan har gammel kultur og gammel stærk kultur, som holder fast i det. Hun har forskellige aftaler, som det er, hun holder fast i det i forhold til hendes arbejdssteder og i forhold til hendes arbejdsopgaver. Johan er en ressourcestærk medarbejder, men hun er også en kæmpe udfordring for ny ledelse. Ja, og nye Gitte, hun er en lidt yngre leder, som egentlig er leder i en anden børnehave, men gammel Gitte er stoppet i børnehaven, der hedder Spirekassen, og derfor er nye Gitte sat ind som konstitueret leder de næste halve år. Nye Gitte har fået den rolle af kommunen, at Spirekassen skal leve lidt mere op til de regler, rammer, mål og retningslinjer, der er lagt ned over børnehaver i den gældende kommune. Så Gittes rolle og den karakter, hun er, det er, at hun er meget struktureret, hun er ambitiøs, hun er egenrådig, og hun vil meget gerne hurtigt i mål med at få Spirekassen til at leve op til de krav, der er stillet ovenfra. Så der er også sådan lidt hurtighed over nye Gitte. Og vores møder, det er sygefravær, samtaler, jeg bliver indkaldt til af vores nye leder. Det er jeg meget nysgerrig på, hvad er det formål med det. Og selve formålet med det her sygeværssamtale, som nye Gitte har indkaldt Johan til, er at nedbringe Johans sygefravær, men også nedbringe det på en måde, hvor at nye Gitte og Johan har en dialog og når til enighed omkring, hvordan de kan nå det her mål. Vi har valgt at fokusere på de faciliteringsgreb, der er at åbne og lukke rummet bevidst. Så det, I kommer til at se i videoen lige om lidt, det er, at der bliver stillet nogle åbne spørgsmål for at få Johan til at sætte nogle flere ord på. Og der bliver også lavet nogle lidt opsummeringer og nogle små konklusioner for at lukke rummet for os at komme en lille smule videre, når nu at bølgerne går en lille smule højt, og følelserne bliver mange for Johan. Så har vi valgt at mentalisere højt, og der vil I se, at nye Gitte bruger vendinger som jeg lægger mærke til at, eller jeg kan tage fejl, men jeg fornemmer, at det hele bliver lidt følelsesladet for dig, Johan. Så den slags vendinger og greb i forhold til mentalisering kommer I også til at se i videoen. Jeg håber, I nyder vores lille video. Følg med. Det kan det ikke være rigtigt, det. Du indkalder mig til et sygefravær samtale. Jeg er aldrig syg. Hej Johan. Tak for, at du er kommet. Det lyder som om, det ikke helt giver mening for dig, hvorfor du er indkaldt. Nej, det giver ikke mening. Sidde ned, jo. Nej, du skal bare fortælle mig, hvad er det er, hvorfor du indkalder mig? Jamen, Johan, må jeg lige vise dig noget gang? Ja. Det er fordi, altså du kan se her, altså når jeg kigger på oversigten, så viser den egentlig noget helt andet i forhold til dit sygefravær, end det du beskriver. Det er min fod. Jeg bliver opereret før. Det er overstået. Ja, altså Johan, jeg kan godt høre, at du ikke selv oplever, at det du blev opereret i din fod er sygefravær, og at det giver selvfølgelig også mening for mig, når du beskriver det på den måde. Nej, det giver ikke mening. Nej, der er lidt nysgerrig på, hvordan du så ser det, og hvordan vi så i fællesskab kan bringe dit sygefravær ned. Det er skidt. Jeg er ikke irriterende. Det er bare skoene, det her. Det er skoene. Det er overstået. De har ændret mit liv. Er det virkelig noget, vi holder en samtale på? Snakker om det her? Det er bare ikke
rigtigt, ja. Ja, Johan, der må jeg altså lige stoppe dig et øjeblik, fordi jeg har også behov for, at vi taler om din arbejdstid. Den mappe her. Den aftale, jeg har haft det med gamle Gita, det holder jeg fast i. Ja, altså jeg kan godt høre, at den aftale den har betydning for dig, og jeg kan også godt forstå, at det altså, kan føles urimeligt. Men arbejdstid og løn er nødt til at hænge sammen jo. Du ved ikke, hvor meget jeg holder af Gitte i sidste tid. Jeg ved godt, at du er meget lojal over for Gitte, og at du har været en stor støtte til hende, og at I har haft Du ved ikke en skid på mig og Gitte, ny Gitte. Jeg kan godt tage fejl, Johan, men jeg fornemmer, at det føles sådan lidt uretfærdigt for dig, det hele lige nu. Så jeg tror også, det bliver svært for os at gennemføre samtalen, men jeg har behov for, at vi tager samtalen på et andet tidspunkt, hvor vi kan tale sammen stille og roligt. Så er det okay, at jeg finder et nyt tidspunkt, og så tager vi den der? Det går godt.